Jeg kom ud og kører her i direktørens drøm, den faceliftede Audi A7. Modellen, jeg kører her, det er en af topmodellerne, hvis man kigger på den almindelige A7. Det er nemlig modellen med den 3 liters diesel med to turboladere, der har 320 hestekræfter og 650 Nm. Det er ret voldsomt. Det betyder også, at den accelererer her med quattrofjolstrækket og den 8-trins Tiptronic gearkasse på blot 5,2 sekunder, og topfarten er 250 km i timen. Al den her kedelige diesellyd, jamen den har Audi simpelthen også formået at fjerne ved hjælp af noget elektronik, så den lyder ligesom en rimelig potent V8'er, vil jeg sige, når man accelererer, både når du træder speederen i bund, og når det ellers bare går stille og roligt afsted. Det kan man nemlig gå ind og gøre her i det Drive Select, hvordan man kan vælge mellem komfort, dynamic, auto og noget økonomisk noget. Man kan også gå ind og sætte sin egen op, det har jeg for eksempel selv gjort, fordi jeg vil gerne hele tiden have den her dejlige lyd, men resten af funktionerne, det må gerne være på auto. Så hvis man lige hurtigt skal lave en overhaling, så behøver jeg ikke gå over i dynamic, men så finder den selv ud af, at det nu den altså skal hurtigt levere alle kræfterne. Audi har også lavet en competition-model af den. Samme dieselmotor her, der ligesom er lavet for at fejre 25 års jubilæet for deres TDI-teknologi. Den har 6 hestekræfter mere, det samme moment. Kortvej, så yder den faktisk, jeg mener, det 345 hestekræfter, og det betyder, at den er 0,1 sekund hurtigere, men samtidig har den både andet interiør og eksteriør, der gør den en del mere lækker, men mere prisen, den er altså også på 150.000 kroner. A7'eren er ikke ligefrem en bil, man tænker er en smart lille sportsvogn, man smider ind i det skarpeste sving, man nogle gange kan finde. Testmodellen her, den vejer næsten 2 tons, så selvom den har alle de her kræfter og quattro fuel-stræk, og det med masser af greb, så egner den sig selvfølgelig bedre til komfortable ture, hvor man kan tilbagelægge en hel masse kilometer i den her bil. Det gælder både, når man kører ind i byen, på landevejen eller stille og roligt, og på motorvejen. Fantastisk rejsekammerat, det her. Man kan også mærke det lidt i styretøjet, det er mere til den komfortable side. Nu har testmodellen her, den har også vinterdæk på og små fæge. Hvis man også har valgt competition-udgaven, er meget dyre, man får også en masse udstyr med, så har man fået en sportsvogn, der er 2 cm lavere. Det har nok også betydet noget. Når det så er sagt, jamen, så kan man så gå ind og kigge lidt videre her i kabinen. Hvordan er den faceliftede A7'er? Den er ganske lækker, men det skal den altså også være til sådan en pris, som A7'er nogle gange står til. Jeg har head-up display her, testmodellen, det ekstra styr. Jeg har det store navigationsanlæg. Automatgear er standard. Normalt har alle A7'erne de almindelige A7'er S-Tronic gear. Og det er kun de to store dieselmodeller her, der har den her 8-trins Tiptronic. På grund af alt det moment, den har, så er det brug for at være den her anden gearkasse. Jeg synes, det her infotainmentsystem, det fungerer fint, det svarer hurtigt. Det er måske lidt kedeligt og gammeldags at se på, det ligner alle de andre Audi-navigationssystemer. Og det er måske efterhånden lidt gammeldags og ikke særlig innovativ måde at styre det på, men det her, eller med den her drejeknap hernede, også når man skal ind og indtaste adresser, det kan altså godt gøres på en lettere måde. Til gengæld er det op omkring speedometeret her jo ganske smart stadigvæk, men man kan gå ind og vælge de forskellige ting, man gerne vil se her med navigation, og jeg kan nærmest styre det hele heroppe fra i hvert fald. Det faceliftede A7 design er der ikke sket så meget med. Den er måske lige blevet lidt mere selvsikker. Den har fået de her sindssygt lækre LED-lygter, den har fået nye baglygter, og i det hele taget, jamen så sammensætter den bare de bedste linjer, vi kender fra limousine, coupé og avant, synes jeg. Det er en kudyn smuk bil, hvis du spørger mig. Det har nogle gange altid været sådan, at et smukt eksteriør har givet problemer indvendigt med det praktiske. Og sådan er det desværre også med A7'eren. Der er jo ikke en finger at sætte på, i mine øjne i hvert fald, på det udvendige design. Men indvendigt, jamen hvis jeg skal over og hente noget i lommen herovre i passagersædet, jamen, så skal jeg nærmest lave sådan en lille limbo for at komme under her og huske ned med hovedet igen. Ellers så slår jeg hovedet lige op i den her, og den er ret hård, vil jeg lige sige. Derudover er der bagsædepladsen. På grund af den her coupé-linje, så betyder det, at jeg ikke kan sidde på bagsædet på grund af loftshøjden. Benpladsen er fin, men coupé-linjen gør, at loftshøjden er alt for dårlig. A7'eren her er også ret interessant prismæssigt, i hvert fald her på testmodellen. Priserne på A7'eren den starter for omkring 900.000, og der kan du også godt få konkurrenterne med tilsvarende ting og sager. Hvis man kigger på testmodellen her, og sammenligner den mod en Mercedes CLS for eksempel, der kan du få en CLS 350. Motormæssigt kan den overhovedet ikke følge med, den har omkring 250 hestekræfter. Går vi over og kigger på en BMW 6-serie Grand Coupé, der kan du godt få en tilsvarende motor, men du skal også have en pengepunkt, der siger spar 2, for den koster omkring 700.000 kroner mere, og så vil de fleste nok være godt og grundigt afskrækket. Om jeg så alligevel vil vælge A7'eren over de andre, det vælger jeg.
men jeg vil ikke vælge A7'eren. Samlet set, der føler jeg måske, at jeg kan få lige så meget glæde af at køre en Almindelig A6'er for eksempel, hvor jeg kan få præcis den samme teknik og spare 250.000 kroner. Og så vil der folk også kunne sidde på bagsædet, og jeg vil ikke slå hovedet hver gang, jeg skulle over i den anden side af bilen her. Og så vil jeg faktisk også få råd til en læderkabine, og min bankrådgiver, han vil ikke blive sur på mig.